Det er den 30.11., og vi befinder os her i køkkenet, og jeg forsøger at lave en nivelleringsmåling på gulvet her i køkkenet, for at vise de herrer og damer, i hvilken stand gulvet står her. Som det er foreskrevet fra diverse gulvfirmaer, så har vi foretaget en nivellering af retskinnen ved at lægge kileformet objekt under retskinnen, indtil den har opnået en stilling i vatter. Og som det også kan ses, så går retskinnen altså på gulvet her. Det er cirka, hvis man går ud og kigger, så er det her på gulvet, at vi topper, og hvor vi så efter går ud imod siden. Og der har vi altså, som det kan ses, betydelige, jeg vender lige kameraet på hovedet, betydelige mængder luft under retskinnen. Så er lige lys om på den anden side. Det giver ligesom en bedre effekt af, hvor meget det egentlig drejer sig om. Hvis vi skal sætte mål på, hvor meget det drejer sig om, så tager jeg lige tomstokken, holder hen til, og der kan vi se, at det er næsten 15 mm, det drejer sig om. Det vil sige, at der er 15 mm niveauforskel. Eller sagt på en anden måde. Når gulvet går op her, hvor retskinnen er plan, jamen så er der 15 mm ned til gulvet i den her side. Og i den anden side her, der er der 8 mm. Så man må unægteligt konkludere, at der er lidt mere end 3 mm, som der er blevet snakket om. Det var det hele. Hej.